så er vi simpelthen ved tunnelen. Umiddelbart så ser det ikke rigtig ud til, at der er så meget graffiti tilbage hernede. Der er vist nogle tegninger af tissemænd og sådan noget der, men det... Det er, hvad man kan forvente i en tunnel. Ja, jeg har bare husket det. Det kan godt være, det er mig, der husker, som om der var meget mere end bare det her. Ej, det ligner kun, at de har prøvet at finde ud af det væk, faktisk. I don't know. Men i hvert fald så havde jeg i hvert fald sådan min tank til det her. Det var lige nøjagtigt her, at Brian, han kunne sådan have sine kulørte lamper lige her, eller sådan noget der, og jeg kunne have det der som baggrundagtigt. Hvis det var for eksempel, jeg stod her, eller sådan noget lignende. Og så han sådan noget, en rød farve der, og en blå der, og så skulle der være noget, der var lyst med hvidt skær herinde imod. Agtigt. Det var så hvidt skær herinde fra tunnelen, og det kan godt være, det ikke kunne i stedet for. For det er som regel for, at John Kenner ikke kunne se os selv. Ja. Yes. I hvert fald, det var aftentiden. Men jeg tænker, det bliver ved aftentiden. Yep. Vi kommer lige igen senere. Yep. Så er spørgsmålet, om det skal være håndholdt, eller hvad fanden det skal være. Jeg havde faktisk bare tænkt på det på stået. På den der stabilisator der? Nej, bare på stativ faktisk, at det bare kunne stå. Ja. Okay. Ja, så kunne du sgu næsten have skudt det selv i en slømme. Skulle ikke med kulørte lamper? Åh nej, for helvede. Dem har jeg jo. Ja. Nej, der skal også være noget motion i det. Det skal der. Sådan, så er vi simpelthen, ja. Ja, der var ikke så meget andet at sige, vi har været nede ved den der tunnel der. Snakker vi om i bænk, vi lige så i nærheden her, om vi skulle optage der, må vi se. Og så kører vi ud til sådan noget, jeg ved ikke om man skal kalde det bunker, eller hvad fanden det er. Okay, I husker måske sidste gang der med, at Jon han ikke kunne få os ført frem til det der sted, der han ville have med det der nedlagte togvogne, ikke? Hvad kommer jeg til at gøre nu her? Jeg vil have vist frem til det sted, vi endte, og så kommer jeg til at føre os herover, som det var, Jon gjorde sidste gang. Men det er heldig uheld, fordi at, Brian han har snakket om, at han rigtig gerne ville have, at vi skulle prøve at filme her også. Så det er det, vi gør så. Jeg vil da sige, altså location her, den er sgu da egentlig også ret fed nok alligevel, så det kan sgu sagtens være, at det kan blive til noget. Eventuelt kunne man måske bruge et eller andet. Måske hvis jeg sidder her eller et eller andet. Det kunne måske se fedt ud med sådan døren i midten, eller trapperne her. Eller ikke trapperne, gelænderne, et eller andet. Det finder vi ud af. Man kunne måske også gøre et eller andet her, som hvis jeg går op langs her. Jeg ved ikke, kaster nogle håndtegn eller et eller andet. I don't know. Og nu sker der ikke noget. Nej, godt. Jeg står rimelig stabil. Ja, det står rimelig stabil, man. Yeah. Flaskerne er frem på bordet, så vi kan få et smil på læben. Vi alle har det hyggeligt, om vi er på bar, eller om vi sidder på bænken. Har du i forvejen lige på mille, så bliver det alligevel svært at sænke den. For mine venner, de klæder på, jeg kan nemlig kæmpe den. Hun har haft meget støj på de klubber, jeg holder mig til bar. 20 kroner for en pils, der er ikke mere at forklare. Jeg er ølkort for stis et, man. De er stadig holdbart, der er et værtshus, der kalder, og har en kold klar. Vi er på en af lokationerne i gang med at skyde noget af musikvideoen. Det går faktisk rimelig godt, synes jeg selv. Og både med kameraføring, og det går godt med at være frem og tilbage heroppe på repoen. Og så tror jeg, på et tidspunkt, at ham herovre sidder, det har han nemlig også selv nævnt. Så det tænker jeg, det vil også være en god idé. Og lige få, hvor han ser en afslappet stilling og sådan. Og så ned i tunnelen, ude i kolonihavehuset. Så er vi faktisk ved at have nogle lokationer, og så klister sammen med. Så skal bare have sangen sunget fra ende til anden. Det er lidt sværere, end man lige går og regner med. Og jeg kunne også godt se, at han sad jo også og spyttede noget af det sidste nye tekst her i går. Så det er lidt en udfordring, han er op imod. Men vi tager den, som den kommer, så må vi se, hvad der sker. Så længe vejret det er der, og solen ikke... Ja, at der ikke bliver for mørkt, for ellers så får vi problemerne jo. Så må vi på den igen i morgen. Så må vi måske flere mennesker, der kommer herover og henter nogle busser og sådan noget. Og så kan vi kigge på busser, folk! Yeah! Brian, kan jeg se, han har fået nogle gode idéer her bagved, mens vi lige holder lige en pause. Det passer sgu meget godt, det der, må man sige. Der er lige et sæt mejer. Ja, det ser sgu godt ud. Det passer meget godt. Der er noget mejer, der er noget bajer. 100. Og jeg må også sige, nu kan vi se, vi er i gang med at sætte alt muligt op her i baggrunden. Der kommer nok noget musik og så videre. Vi er også lige ved festivalspladsen. Der er også et skilt derhen, hvor der står Tønder Festival. Og jeg ved ikke, om muligvis godt kunne bruge noget af det her måske som location. Jeg kunne ikke se, at der skulle ske noget ved det. I hvert fald, det ser meget åbent ud. Der er der farverige
hvad skal man sige, farver i væg og så videre. Alle den øvelse, jeg overhovedet kan få med den gimbal, det er bare det bedste af det hele. Fordi når jeg vil op, så peger jeg ned, og når jeg vil ned, så peger jeg op. Det er bare lige præcis modsat af, hvad jeg tænker ind i mit hoved. Så det skal jeg lige have lagt ind i fingeren. For det bliver lidt frustrerende, når man så sådan lige har ham i toppen af skærmen, ikke? Så kringer jeg ham opad, eller også så kringer jeg ham nedad. Eller det er bare den forkerte vej. Lidt trolls. Jeg ser herovre, vi er færdige med at synge herovre. Ja. Hej til den der kamera der. Nej, ja, den filmer ikke. Ah, okay, så skal vi ikke forstyrre derovre. Jeg tænker bare, vi skal ud og have noget at spise nu. Så det vil vi kigge lidt nærmere på. Så må vi se, om vi kan huske at lave noget video omkring det i dag. Og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Ja, men I får også noget at spise, vi får noget at spise, det er sådan der. Så vi har i hvert fald, jeg prøver at gøre det så godt, jeg kan lige ude ved den her location her. Hvad var det, to omkødene fik vi i hvert fald lige filmet der til. Altså det bliver klippet sammen med alt muligt andet, så jeg kan jo sagtens bruge noget fra det ene omkød og sætte det måske på det sidste eller et eller andet. Altså vi skal jo optage mange andre ting. Altså jeg stompede sådan lige et par gange, men det var klart, teksten den er relativt ny, eller det er, ja, så jeg sad og arbejdede på den i går og så videre. Jeg skal nok lige hjem og gennemgå den videre inden derhjemme og sådan noget. Men i hvert fald, nu har vi fortjent at få noget at æde. Og jeg lige kigget, de åbner først kl. 22, det sted vi fik fra i går. Nå, okay. Ja, det er der nede på Gogan, de åbner og lukker kl. 21. Nå, okay. Ja, vi er blevet enige om, det er for sent til at begynde at lave noget mad. Vi tager bare lige hurtigt noget junk food, og så... Igen. Så husk lige... Sådan, så er vi på vej ud til den næste location. Vi har også fået Jon med, som er der. Yes. Ikke fordi han rigtig sådan skal gøre noget, men han vil gerne lige med ud og kigge. Og så hvis han har noget input og sådan noget der, hvis han har et... nogle idéer, så kan vi også bruge det. Så har jeg taget sådan en anden hoodie med, så jeg ikke har det samme tøj på de forskellige lokalisationer. Så, jeps. Så det skal nok blive fedt. Det er nok muligvis det, jeg har glædt mig mest til at se, hvordan det kommer til at se ud. Vi bruger sådan Brians kulørlamper, det hele foregår ned i en tunnel, som er sådan lidt red street, ikke fordi at selve sangen der er så street, men det kunne i hvert fald lige være sjovt at prøve det i hvert fald. Det er aften, og klokken er mange, og ja, vi er taget til fange, det er faktisk 6 minutter over. Det var en time siden, vi skulle have forladt, men vi faldt lige, og så skete der lige, og så var der lige, og så. Men nu igen lige ud af døren. Vi er på vej ned til tunnelen for at tage de her mørke, farvede, kulørte videoer af ham, i håbet om, at vi kan få det til at fungere og spille den her gang, så det er det, vi vil gøre nu. Lad os håbe, det går. Godt! Nå, nej, undskyld. Fortsæt! Godt. Yes. Godt, så er vi her, så skal jeg bare lige have skiftet til den anden hoodie. Sådan der, og så selvfølgelig cabo. Sådan der, så er vi tilbage ned i tunnelen. Så må vi lige se, at vi, altså, om det vi har tænkt os, om det kan lade sig gøre, fordi at her jo hernede i forvejen, der er der jo lys jo. Og vi havde jo selv taget også noget, en lampe med, som der var, der kunne give noget skært. Men ja, vi skal nok få noget fedt ud af det lige meget hvad jo. Det er ikke i tvivl om. Det er der nok måske skal blive mest nøjeren, det er i hvert fald, hvis der skulle komme nogle cyklister eller et eller andet. Men for det her, det er bare blevet nogenlunde det, så vi ser, så skal vi nok på 6400 ISO. Okay. Så jeg tror... Det der er godt nok også dope, synes jeg. Så ISO'en den ødelægger alt for meget, fordi Canon har et svagt kult, men når det kommer til ISO, hvorimod der er Sony sindssygt dygtig. Ja. Nu skal vi bare passe på, at vi ikke spærer hele vejen her, og så skal vi sikre os, at der ikke ligger noget i vejen for den vej. Så, fordi hvis folk kommer herned i mørke, så kan de ikke se en skid. Nej. Og hvis de så står her med lys og tasker og alt muligt, så kører de ind i et eller andet. Vi får os her, og du står her, så har du fået for at være der, vi kan gå her. Ja. Vi er blevet enige om, at vi sådan rykker os længere ind i tunnelen i stedet for, fordi at
så vi kan have vores udstyr, tasker og alt til syne herinde ved hjælp af det her lys her, fordi at hvis der nu skulle komme en eller anden gående dernede af og ser Brians task, og så måske lige tænker, at den kunne han lige stikke af med, det vil vi heller ikke have. Så i stedet for den idé, vi havde til at starte med, hvordan vi tog det der, vores kaldes, eller hvor tunnelen slutter. Ja, så vi kommer lidt længere ind i tunnelen nu. Det er nok det mest sikre. Det er også fint nok. Altså, ja, i hvert fald det er måske en bedre idé. Kan du lukke ned, kan du ikke? Det er det samme, som jeg har haft med hjemme med dig, Jon. Ja, men ja. Sådan der, eller hvad, Brian? Ja, og så lige lidt op med den der, lidt ligesom den anden hånd. Ah, lamper. Yes. Vi står her i tunnelen og giver den en chance for at se, om vi kan få skudt noget fornuftigt. Jeg har sat det røde og blå lys op, og så har jeg sat en lys op herovre bagved for ligesom at give ham et omrids. Men jeg tror ikke rigtig, jeg kan få det omrids frem, altså, på grund af, at der er andet lys hernede bagved i anden kulør. Jeg ved det ikke. Jeg har også overvejet lidt at skifte rundt på lamperne. Det ved jeg ikke rigtig, om jeg gør eller ej gør. Men det kan også være, at jeg slukker den op. Det må vi lige se på. Indtil videre, så får vi sunget lidt, og vi får filmet en del. Og det går, som det skal. Så velkommen til tunnelen. Ja, yeah, vi drikker bajer, lige til vi sejler, taber i majer, fejer. Alting er blot, taber i majer, fejer. Alting er banen, har sagt for meget, vi siger det helt til dem. Ja, yeah, vi drikker bajer, lige til vi sejler, taber i majer, fejer. Alting er banen, har sagt for meget, vi siger det helt til dem. Ja, yeah, vi drikker.
sejler, taber i mig og fejrer. Alting er bag, har sagt for meget, men sig det ikke til dem. Tak, tak, det stod til. Sådan, vi er færdige hernede. Vi er ved at lukke og slukke. Vi skal pakke, og der er nogen, der allerede har pakket. Der er på vej hjem. Jeg skal jo pakke alt det, vi har til at stå herovre. Så jeg har stadigvæk lige noget arbejde, før jeg kan sætte mig op i bilen og bare slappe af. Men der er nogen, der har svedt i halvanden time nu foran kameraet, så det er vel nok fair nok et eller andet sted, har jeg hørt. Men jeg tror ikke på det. Skal vi se, hvor filen er den slukknap? Den kan jeg ikke engang finde lige nu. Det er, fordi jeg står på den forkerte side og får lyset lige i ansigtet. Seriøst? Hvad har du gjort ved? Jeg har gemt den der, okay. Sådan. Hos bos. Der. Det var nemmere at finde, nu havde jeg fundet den over på den anden side. Vi er på vej hjemme, vi skal lige pakke det, lakke det, slakke det, lukke det, slukke det, og nu gjorde noget, og så har vi sådan set et rap for i dag her. Rap med rabbit og rap med rabbit, og den er færdiggjort for i dag. Så har vi kolonihavehuset bag i morgen. Det bliver det unden flyten spændende også. Yes, vi er tilbage inde i byen. Har været ude og optage ude i tunnelen, så det var mega godt. Nu skal vi bare hjem, og så skal vi se, om vi kan få lige en lille squeeze til at vede gangen med. Og så er det ellers i putkassen. For vi har en aftale i morgen. Så vi er hjemme på streeten der. I tønder der. Så der. Det er bare fedt der. Sådan der.